hader dem, som bare går rundt med diagear, som... Ej, hvor ned! Fuck! Cassandra, er du klar til, at vi skal skrive liderlige aber på samme tid? Må jeg ikke hjælpe til med hvad? Nej! Ja, kom så, Fische! Fische! Du kan ikke! Du har på børn, din noob. Nej! Hvad laver de der derude? Han er rundt og spiller mongoler og tror, de kan dræbe os. Sofie, åben! Sofie! What the fuck skete der? Jeg kunne ikke hoppe. Yeah, I did. Kom ren! No! Slap det af, kvindemenneske. Stop! Ad, nu fik jeg lige der skøjet ting. Fnis. Fuck dig. Fuck, jeg blev lige ramt dig.